lov til at prøve kræfter med Chateaubriand, atomgris og rødt hold, vi starter med jer. Hvad har I lavet til os? Vi har lavet en ny version af Mørfra à la crème. Morten og Mia Maja, jeg synes, det er noget frem til, at det smager godt. Jeg synes, det er flot stegt gris. Den har fået temperatur. Den er krydret godt med salt og peber. Den er snørret. Det vil sige, at den er også flot, når I trancherer den. Jeg synes generelt, det er et vellykket stykke kød. Jeg sagde det til dig, kødminister. Det er et stykke selv. Den er god bund i. Her er det okay, at den har konsistens. Det her skal ikke være en glat svampepuré. Det her det skal være, at der er lidt struktur, så det fungerer lidt ligesom sådan en bund. Den synes jeg smager dejligt. Det der med at råsylte ting, det er nogle gange skal det have en effekt. Og jeg synes egentlig, der er så god bund i det her, og jeg synes faktisk også, at der er syre i kålen herovre. Så jeg havde ikke behøvet flere svampe. Jeg synes, de her er noget forskel. Ja. Det smager rigtig godt, det I har lavet. Og jeg synes ikke rigtig, der er noget, der er gået galt ved jeres tallerken. Jeg synes faktisk, det lykkes for jer, det I har været på. Tak for meget. Tak for meget. Okay. Grønt hold, hvad har I lavet til os? Jeg lavede rosa stegt Chateaubriand med en grå mos af jordskok og æble, råmarineret julesalat og så en gløggsauce. Jeg er allermest nervøs for kødet, og det er klart, vi har ikke skåret vores op. Alle de andre har skåret deres op. Tilfreds? Ja, nogenlunde. Isabella, I har stegt det rigtig, rigtig flot. Det må ikke få mere. Det er meget, meget saftigt. Det er princippet medium, men det er trukket medium. Det har været medium rare, da det var udover. Yes! Doink! Faktisk kan jeg rigtig godt lide jeres tallerken. En ting, jeg ikke er helt vild med. Gløgg, det er noget, jeg får i glas med rosiner og mandler i. Og jeg er den her sauce ikke blevet overbevist om, at den skal andre steder hen. Før så må han tage sine små snævre smagsvejer til et andet sted hen. Altså jeg siger aldrig de der kokkemål, men helt ærligt, det er en skide god sauce. Jeg vil starte med det svageste, og det er jeres sauce. Men altså, jeg ved ikke, hvad det er. De synes, der er så forfærdeligt. Den sauce, det er ikke fordi, den er overdøvet af gløgg, men den smager så godt, så Det smager virkelig dejligt. Jo, det er gløgg. Og det er nogle gange, så lader man sig en lille smule inspirere af det er klart, og så smager man til med det, fordi vi skal trække den over i minuttet. Men det er det svageste, og det, jeg kan faktisk godt lide det. Nej, okay, Jesper. Okay. Så kommer vi til resten. Jeg synes, det er et flot stykke gris. Det må ikke få mere end en flot portion Chateaubriand. Tak for mig. Flot hold, hvad har I lavet til os? Vi har lavet det her dejlige stykke gris med hokkaido-puré, med bygter salater, som marineret af en brunet smør med appelsin og nogle syltesvampe. Sjøle og Emil, i princippet et flot resultat. Der er ingen tvivl om, at jeres kød er stegt lige det mindste. Jeg plejer at sige, at det er en kokkestegning, og jeg selv er den lidt på program. Jeg tror, Jesper og jeg vil godt kunne spise den. Jeg tror, hvis I serverede der for jeres mor, eller jeres far, eller nogen som helst andre, så det der, det kan I godt sætte tilbage over. Sjøle og Emil, det er bare en flot, glat puré. Det er det. Tak. Fedt. Det var det her lovet. Det er perfekt. Smagen er jeg ikke så vild med. Nej, det kan han ikke gøre. Det passer ikke. Det der sker, det er, at det er faktisk blevet sådan lidt en doven smag. Og det gør der, når I bruger den her form for et stivelse faktisk. Og det er derfor, det også er så velegnet til at blive glat. Så kræver det, at der er noget, der løfter den. Det er noget, der skal løfte den. Derfor har det været velegnet at lave en puré af to slags, hvor I bruger det her som stivelsen og så noget luft. Tak for meget. Velkommen. Godt hold, hvad har I lavet? Vi har lavet en chateaubriand, en blomkålspuré og en sauce med lidt petrone. Og lad mig lige høre. Stejningen. Rosa. Rosa. En dejlig rosa. En dejlig rosa. Nej, Rosa.
meget nervøs med kød. Ja. Natasha og Mette, lad os gå direkte til elefanten i rummet. Rosa er ikke engang i nærheden af at være det der kød. Det er råt. Det er træls. Vi havde frugtet det lidt. Ja. Jeg tror, noget af det, der er sket, det er, at I har lagt en enormt tyk crust på. Og det, man glemmer at kalkulere med, det er, at varmen skal igennem den. Den er ret tæt, faktisk. Resten af det, der begynder I at have nogle rigtig, rigtig gode valg. Altså, blomkål smager skide godt til. Ja, sauce, den synes jeg faktisk er enormt god. Og det er nok en af de bedste gravies, jeg har fået. Det smager rigtig, rigtig godt. Ja, det var den bedste rus, jeg Det var nogensinde super. kunne få. Altså, det er flyvende. Hvor er du god. Fantastisk. Ja. Jeres kød er understegt. Nu kan vi gerne snakke om noget andet lidt. Jeres sovs, den er jeg tosset med. Jeg synes, det smager rigtig godt. Der er god bund i den. Jeg synes, den her den har det hele. Jeg kan smage kollagen, jeg kan smage fedme, jeg kan smage syre, jeg kan smage bitterhed. Jeg synes, den er dejlig. Jeg var faktisk nervøs for, at det ville med altså, så det var det. Det er kæmpe kæmpe. Men det er kødet, I fejler på. Tak for mig. Velbekomme. Sikke en fantastisk konkurrence. Det var flotte, velsmagende retter. Der var ingen af jer, der havde truffet nogle valg omkring, hvad man satte sammen. Det var forkert. Det var alle sammen kombinationer, der virkede. Sprødhed, syre, sødme, bitterhed. Når det så er sagt, så var der 2 hold, vi synes lavede de bedste retter. De 2 hold, der skal kæmpe videre i dag, om at have fri i morgen og gå direkte videre til torsdag. Hvis Morten og mig, de er direkte videre. Det tænker jeg også. Så må vi håbe, at vores kød ligger inden for rammen, og ikke lidt uden for rammen. Det bliver grønt hold og rødt hold. Mega fedt. Fedt, mand. Endelig var Morten. Det må det lykkes. Og det kan jo siges meget enkelt. I havde det bedste kød. Sådan er det. Det er træls. Vi er ikke ude. Ja, vi er videre til morgen. Gråt hold, blåt hold. Vi skal ses igen i morgen så. Til aller en tur i køkkenet. Ja, det er altid godt. Så er vi nået til dagens anden konkurrence. Og vi skal faktisk have afgjort, hvem af jer, der slipper for at komme i elimineringsrunden i morgen. Men endnu vigtigere, hvilke 2 af jer 4, der kan komme et skridt tættere på finalen i MasterChef Jul. Det er sindssygt vigtigt for mig at ramme finaleugen. Jeg er ikke klar til at tage hjem endnu. Som I kan se, så har der snedet sig et par julegris herinde. Nå. Omdrejningspunktet i den her konkurrence, det er marcipan. Jeg elsker marcipan. Jeg håber, vi skal lave konfekt. Det der er det, at marcipan er nemlig hovedingrediens i min egen juledessert, som er marcipanbrød. Det er en marcipan panna cotta, så der er en crumble, der er lavet på marcipan, og så der er en chokoladesorbet. Den skal vi lige næle og gøre Jesper stolt. Der er meget på spil. I skal altså kopiere Jespers fantastiske jule marcipanbrød. Og alt, hvad I har brug for, det står allerede klart nede i jeres køkken, og derfor har spisekammer selvfølgelig lukket. Det der med den her ret, det er den bare ikke så særlig svær ud, men det ved jeg godt, den er. Og jeg har aldrig lavet en panna cotta før, så det skal nok blive det muntre køkken i dag. I får 45 minutter til at skabe det her lille mesterværk. Vi har meget høje forventninger til det. Og vi glæder os. Tiden starter nu. Isabella, Ja. din is er til den bløde side. Ja, det var pænt sagt. Men smagen den er der. Men det er det her med konsistensen, hvor Ja. det må gerne stå sådan knivskarpt, Ja. så flot. En is skal jo ligesom være en is, og ikke en mus. Jeg kan godt lide afbagningen på din crumble. Det der med, at den har taget noget farve. Jeg kan godt lide smagen af bagt marcipan. Og så er det en panna cotta, den har sat sig, og den smager fint af marcipan. Det var godt. Isabella, det smager godt. Du lykkes med dine ting, kan man sige. Din afbagning, din panna cotta, det smager, det skal, konsistensen er, som det skal være. Din is er for blød. Det er jo små ting, men igen, det er detaljer, der er inde og afgør det her. Tak meget. Tak. Altså, jeg er så irriteret på mig selv. Morten, vil du gøre din dessert færdig? Tak.
også i mål. Lidt mere fasthed på din is end Isabellas. Og den kan faktisk godt tåle lidt. Jeg bliver lidt lettet, da jeg hører, at om ikke andet, at min is den er bedre end Isabellas. Din crumble, jeg synes smagen er god, men konsistensen, den er blød. Jeg synes, den ser fint gylden ud, men jeg mangler bare det her knas. Morten, det lykkedes rigtig pænt for os. Smagene er der. Det smager, som det skal. Tak meget. Tak meget. Nina, vil du ikke gøre din dessert færdig? Ja, tak. Nina, en fin konsistens på din is. Det er også det, der sådan, det er min lille baby, det er at lave is, så det er jeg virkelig glad for at høre. Og så er det selvfølgelig det her med at lave quenelle. Det er en gang den vej, og så er det altså tilbage igen, og så er den der. Det var en smule af den her kanel. Jeg kan sagtens lave kanel. Din crumble lidt mere crisp på den, ellers så synes jeg, at din is er god. Du er noget mål med din panna cotta. Det tak. Nina, det kan siges ganske kort. Fin is, fin panna cotta, mere sprødhed på crumplen, så havde den siddet lige i skabet. Ja, tak. Det var ikke meget, Kasper han kunne få fremstødt til mig, men småt er meget godt, ikke? Mia Maja, vil du ikke gøre din dessert færdig? Ja. Det er ikke noget, jeg står hjemme og øver mig på. Min quenelle er nok ikke den flotteste. Mia Maja, en god is. Wow, det er vigtigt. Det kunne godt have været en flottere quenelle. Ah, det kunne nok godt. Så det er sagt mildt. Smagen af din panna cotta er god. Men den har sat sig, men kun lige med noget næppe. Og det er egentlig også det, kan man sige, en panna cotta skal. Men den må ikke være mere flydende end det her. Jeg synes, det her det er en vellykket dessert. Det smager af marcipanbrød. Mia Maja, din crumble er blevet sprød, den er faktisk meget fin i konsistensen. Du har fået læst den godt ud. Tillykke med det. Dejligt at se. Tak skal du have. Tak meget. Det er simpelthen så vigtigt, at jeg lykkes med den her dessert for min egen skyld. Nu har jeg ligesom bevist over for mig selv, at jeg godt kan lave en dessert. Så nåede vi til dagens afslutning. En fantastisk dag, fordi ingen bliver sendt hjem. Jespers dessert, den har få ting, man kan bedømme på. Den har ingenting, man kan gemme tilbage, når man laver den. Og derfor er det også relativt nemt for os at kigge på de små forskelle. Der er ikke. Jeg er lidt i tvivl om, hvor jeg egentlig står henne i det her felt, fordi vi har alle sammen fået kritik, og vi har alle sammen fået rigtig gode ting at vide, så jeg ved faktisk slet ikke, hvor jeg er henne. Isabella og Morten, vil I tage frem? Min panna cotta og crumble sad jo i skabet, så 2 ud af 3 er lykkes. Det bliver desværre ikke jer, der kan springe morgendagen over. Jeg går ind til konkurrencen med at føle mig som underdog, så jeg bliver vildt rørt over, at jeg har lavet en af de 2 bedste desserter. Så nu havde man lige duftet til den der fridag og skridtet videre og tættere på at ramme finaleugen, så det er da mega ærgerligt. Vi kan godt gå ned i alle mulige tekniske dybder. Det korte og det lange er, jeres 2 desserter var de 2 mest vellykkede samlet set. Derfor så kan I altså springe morgendagen i år og først være med igen torsdag. Og på torsdag, der er I rigtig, rigtig tæt på finaleugen i Masterchef Jul. Jeg er så klar til, at på torsdag, så skal jeg bare give den gas, og en af de der finalepladser, det er min. Tak for i dag. Tak for i dag. I morgen i Masterchef Jul. Det jeg skal lave, det er gløgg. Prøv at se på termometeret, Pat. Det kan man stige. Vi bliver nødt til at satse på, at det kan trække vejret. Jeg kan smage rigtig mange af de ting, som der indgår i gløgg. En flot måde at behandle det på. Ja, det er næsten historisk, meget de har lavet. Jeg kan høre fuglene synge. Sikkert en ros.